Okay, vi filmer nu. Hey YouTube! Hey YouTube. Ja. Okay, i dag så har vi noget awesome at vise. Vi vil nakke The Ender Dragon. Han er lige der. Sebastian siger hej YouTube. Og med mig over Skype, der har jeg Andreas. Hej YouTube igen. Og Sebastian og Seb, The Gamer. Ja. Og Sebastian og Seba 76. Voila! Det var godt den fra. Okay, men okay, det vi skal starte med, guys. Okay. Vi skal starte med at nakke det der deroppe. Det der, deres... Hans shield, så han får liv. Vi skal ikke nakke det Ender Dragon nu. Nå, jeg har da lige ramt 5 gange. Det er også mig. Jamen, han får bare liv. Og hvad nede? Okay, hvad er det, vi skal have? Hvordan nakker vi dem? Vi skal nakke det her. Vi skal ramme den derfra, derfra. Åh, det der. Lige var det sådan løgn. Ja, ham gider vi ikke at snakke med. Vi skal nakke det, hvor han får liv. Jeg fik nakket en. Det er provokerende, jeg ikke kan nakke en. Lad mig se, den er lige... Lidt op. Nej. Og den Jeg dårlige, fik der nakket den igen. der var en herovre, der giver liv. Okay, guys. Hvorfor kan jeg ikke... Hallo, I skal ikke nakke det Ender Dragon. Nå, det er ikke. Ja, Nej, jeg en fik derude. den der. Eller hvor er de der slogans? Ja, der er en herhen. Hvor er det egentlig provokerende. Lad mig se, hvad har jeg? Jeg har ikke noget her. Jeg har en masse penge. Nej, den der, der giver dem liv lige nu. Ej, lige der. 64 Det kort. er den anden side. Wow, han kom lige... Eller han kom direkte ned til mig. Derude. Deroppe er der en. Jeg tror, jeg mangler noget at spise. Hvem har noget at spise? Jeg har ikke noget. Det er jeg. Det var det, du skulle huske at tage med op. Det er en cookie. Fuck det. Du kan bare ikke så meget ud af det. Nej, ja, det er fyldt op til. Det stjæler mine cookies. Det stjæler mine cookies. Hun er alle sammen. Den skubber mig ned. Fuck den. Skal jeg stjæle mine cookies? Eller derudfra, den får i liv. Ja. Den der skulde. Åh, Hey, den stjæler mine cookies. Hallo, lad være med at nakke den nu. Jamen, hvordan har du fik det, hvis du ramte det der sted, mand? Det var det, der er sjovt. Hvem er det, der er der? Det er jeg. Hvor er du hen? Nå, den er smadret. Nå, den er ellers med. Ej, lort, så er det derfor, jeg ikke kunne ramme den. det er den der, vi mangler. Ja, har du ikke noget mere, så vi kan komme deroppe af? Jeg tror, det er bestemt, vi mangler, er det ikke? Hvad for Og en? den der, vi mangler. Den her. Den her, jeg skyder på nu. Han kommer! Det bliver. Fortsæt. Jeg har kommet noget mere. Hvor er den? Er det ikke den, vi skal op på? Jo, det er den deroppe. Det er den deroppe. Den der oppe, der gør, fordi der er det sidste, der gør. Heller lad være med at slå ham. Er du ikke på pile på den? Men jeg har masser af pile. Han får stadig liv. Stjæl mine cookies. Stjæler den dine cookies? Ja, har du stået ikke slå ned til Step Game? Gemmer cookies. Slå ned og hapset. Okay, han er væk fra det sted. Hvis I bare beskytter mig, så begynder jeg at grave mig opad. Hvordan graver du det op af? Eller, jeg bygger mig opad. Den Det var ikke så godt. Så der. stod i den. Ja. Jeg er næsten deroppe, når man bare ikke skubbe mig nu. Men det er også lige mange blocks. Kan du bare tage den? Lort, jeg er deroppe nu. Og jeg nakkede den. Ole. Okay, mangler vi nogle flere? Jeg kan se det herfra. Ja, Den var lige ved at skubbe mig ned, den lille dur, mand. Sorry for mit og sprog. enderperler. Den kommer op til mig. Jeg er fucking bange for den. Jeg kom på. Die, bitch! Die! Fuck, vi skulle have noget skydetræning, inden vi gik herned. Den fløj lige ind i mig. Nej, den! Der kommer til mig! Jeg skal se igennem den der græske, mand. Så gør det F5 mode.
Jeg nåede lige at skyde den. Jeg nåede lige at skyde den, inden den kom. Den skader helvede til. Eller jeg står bare heroppe og venter på, at den kommer. Kom, lille Enderdragon. Jeg mistede. Kom, lille Enderdragon, så jeg kan nakke dig. Jeg kan ikke finde. Døj. Men vi skal nakke det der tårn. Er der et tårn, den får liv fra? Ja. Nakker lige den, guys. Hvor fik den headshot? Nej. Jeg har en team. Spil. Ja. Jeg nakker lige, mand. Den er der. Jeg fik den næsten, tror jeg. Tror nok, jeg fik den. Hvor er I, guys? Den kommer ned til, jeg slår den med sværden, den kommer ned. Det er gået okay hurtigt, det her. Ja. Det er snart ved at være død. Snart. Få mit svær. Jeg vil slå den med mit sværd. Få mit sværd smag. Få mit sværd smag. Jeg slår den med mit sværd. Fuck, det er nice. Det er rigtigt. Nå, men jeg står bare heroppe og kæmper mod den, mand. Jeg står bare heroppe og kæmper mod den. Kan I se mig? Kan jeg godt komme hen til mig? Til dig? Det ved jeg ikke. Jeg går op til dig. Pas bare væk, også. Shit, mand. Hallo, du gik ind. Du gik ind i mit bil. Fuck dig, Andreas. Hey, jeg vil gerne være deroppe. Hallo, du gik ind i mit bil. Hallo, du måtte ikke være deroppe, din fød. Det var en fejl, Andreas. Vi har allerede fået skadet den halv ned. Det er egentlig ret godt lavet. Nej, hallo. Nej, jeg vil gerne. Jeg vil dele som XP. Jakob, var du lige ved at sige, at jeg tager en XP? Ja, fordi jeg er server-ejer, ikke? Jeg overskrider sgu da bare spille på normal. Jeg burde faktisk få det. Server i ideen. Hvad? Det kan vi fortælle til sidst. Ja, det er server. Hvis I gerne vil vide, hvad server-IP'en er, så er den. Ja, jeg kan ikke sige det nu, men vi skriver den i beskrivelsen. Samsung. Ja, den er faktisk det, vi gik til serveren. Vi havde Griefers. Og vi ser seriøst. Alla. Jeg vil nødt til. Fuck dig, hvem sagde det til mig? Det var vel ikke meget familie at bruge gangstil. Det kan være, det var mig. Jakob, det der, du er ikke enkelt, vel? Nej. Det er næsten noget. Ej, styr dig, Andreas. Det er ikke engang sjovt. Vi skal jo ikke dræbe hinanden. Cookie. Det var altså ikke mig, der gjorde det. Jeg har nogle Den kommer der. Slå den med dit sværd. 2 sekunder, guys. Jeg skal lige. Så er jeg igen, guys. Vi har endda snart smør. Den kommer. Slå den med sværdet. Hvis den kommer ned mod jer. Jeg løber bare efter den. Jeg har taget mit hjælp, jeg har taget mit græskar af. De nakker mig ikke. Prøv at kigge på. Ja, det er derfor, Andreas. Nej, jeg nakker bare dragen. Det er Jeg vil næsten. lave det afgørende skud. Det vil jeg. Gå lige med. Jeg vil gerne. Ui, det var mig, der lavede det der skud, jeg lige. Jeg vil lave det afgørende. Jeg vil gøre det. Ja, det var mig. Væk fra den. Hallo, guys, væk fra den. Gå væk med jer. Væk fra den. Hurtigt. Hallo, skal jeg tage. Stop, ikke gå hen mod den. Væk, stop.
Hvem tager LXP'en? Skal jeg gøre det? Nej, det gør vi alle. Vi går begge. Vi går alle sammen derind. Nu! Jeg var... jeg er 55. Jeg går kun i 23. Nu. Jeg kom på de 13. Der blev det en frisyr. Jeg kom på de 13. Og lige- Stop, ikke gå derop endnu. Og det går alligevel Ashley af. Ej, Og nu på 75. Ikke gå derned, Andreas. Not now. jeg skal nemlig. Fuck af med jer, mand. Okay, vi vil vinde det her spil, YouTube. Lige om lidt. The end. Og så kom... Så en YouTube eller man Minecraft. Vi klarede det. En drag. Men jeg kan komme ind på LOL. Sådan YouTube eller man Minecraft. Ja, og som sædvanligt, så vil vi skrive, hvor man starter spawn. Som sædvanligt, så vil vi skrive IP'en nede i beskrivelsen. Eller, ikke som sædvanligt, men vi vil skrive den nede i... Ja, jo, som sædvanligt. Så ja, Ses YouTube. kom tilbage i morgen for mere Minecraft. Farvel.